Hej, jeg hedder Louise Hervig. Jeg er børnefysioterapeut og vil gerne byde jer velkommen til Den Glade Udvikling. Myresuren består af fire dele, så der er nok at gå i gang med. Og når noget skal undersøges, så er det ofte egentlig på en lidt voldsom måde, for det skal virkelig undersøges. Og myresluren har en form, så det er oplagt at tænke det ind som byggeklodser og bare gå i gang. Og før vi ved det, har vi bygget et tårn, der er lige så højt som barnet selv. Wow! Og det jeg gerne vil nogle gange, når jeg sætter noget på hovedet, det er faktisk at få barnets egne arme over hovedet. For det udfordrer balancen en lille smule. Og så skal der bygges igen. Og det her med igen og igen og igen, det er faktisk det, der skal til for børn. Gentagelser giver erfaring, og det er dem, der leger sig i kroppen. Så I kan se, her bliver bygget rigtig meget. Og der bliver også kastet til mig, så jeg kan lære noget. Og det man også kunne her, men som I måske ikke lige ser, det er, at man kunne også kravle under. Men selvfølgelig ikke, når man har sin egen frie vilje og meget hellere vil bygge. Og fordi der er fire elementer i myresluren, så er det faktisk også oplagt at tænke i små baner, børnene kan lege med. Og her ser I dit lille vip siddende, for det er det, myresluren også kan. To af myrerne har nemlig et lille balancepunkt. Tak for nu. Håber I blev inspireret.